Jeg voksede op med Olsenbanden, og mit yndlingsmedlem var meget belejligt Benny. Og derfor har jeg inviteret Morten Grundvall i studiet. Du har netop udgivet den her bog, Min tid i gule sokker, om din tid i gule sokker. Og på den her måde har du været med til at sikre Olsenbanden for eftertiden. Hvor langt ud i fremtiden tror du, Olsenbanden vil kunne glæde folk? Jamen, det tror jeg allerede er sikret, fordi nu er det hele jo bevaret elektronisk, digitalt, ikke? Og det er uforgængeligt. Det er der ingen, der ved, hvor lang tidshorisonten, den er uendelig, altså. Hvad personligt er det mest moderne stykke teknologi, du har? Det er en iPhone og en iPad. Du har iPhone og iPad og ja, det hele der? Ja. Nå. Altså, da I lavede Olsenbanden, så var der ikke de her muligheder for at lægge for eksempel billeder på Instagram. Nej. Og det nyder vi jo meget at gøre. Kender du Instagram? Nej. Jeg vil prøve at se her, for så kan vi lige prøve at vise dig. Jeg vil nemlig gerne sikre mig, at... Ja, at Instagram. At Instagram her, ja. Hvad kommer det udtryk af? Det er faktisk aldrig. Det er noget hurtigt. Ja, det er ligesom instant coffee, så bare man... Så prøv at se her. Så kan man trykke heroppe, ikke? Og så fotograferer du også. Ja, det er lige præcis det, man gør. Ja. Så prøv at se her. Ja. Ja, ja. Sådan. Ja. Ja, det er smart, ikke? Fordi min, den kan kun altså tage den anden vej, ikke? Men det, at man kan se... Nu kan jeg så gøre sådan her, ikke? Næste. Og så dele det. Og så ligger det ude, og så på den måde har vi gemt det her interview for eftertiden. Mm. Hvis I havde haft de teknikker, dengang I lavede Olsenbanden, hvilke billeder tror du så, Olsenbanden ville have lagt op på Instagram? Det kan du se i den bog der. Vi har taget, det er jo også en billedbog, den der, hvor vi har taget Creme de la Creme af Rolf Kunos fantastiske er der mange flotte billeder her. Gennemfotografering. Hvad tror du, der havde været nemmere for Olsenbanden, hvis de havde haft iPhones? Ja, altså det var garanteret blevet udnyttet af PAS til finurlige ting. Det er der ingen tvivl om. Men det kan vi jo desværre ikke spørge PAS om, men han ville komme med 12 sindssyge, morsomme, vanvittige idéer, hvordan han kunne bruge den der. Egon, han ville have alle sine planer på sådan en, ikke? Og slå dem op. Tror du, han ville sidde sådan her og sige, ja, jeg har skrevet herinde under noter, ja, jeg har en plan. Og vi ville sidde og kigge på sådan, ja, for sådan. Det er en god plan. Skide godt, du. Ja. SMS'er du? Ja, det gør jeg. Og i dine SMS'er bruger du så de her smiley? Nej, det gør jeg ikke. Jeg bruger de nødvendige ord, ja, og kun det. Jeg synes, de er irriterende, de der glade masker og kæde, de er ikke særlig, men altså. Og jeg også de der forkortelser af ordene, det gør jeg heller ikke. Det, men det gør de unge mennesker. Ja, det siger de lol, i stedet for at grine højt. Ja. Men det er jo faktisk fordi, jeg sad og rodede lidt med den her i går og tænkte, hvordan ville det se ud, hvis mobiltelefonen skulle fortælle en Olsenbanden-film? Og man kan jo faktisk få en telefon til at læse op, og så har jeg skrevet Olsenbanden ved hjælp af smiley'er. Skal vi prøve at høre, hvordan det ville lyde, hvis en iPhone skulle... Ja, det vil jeg meget gerne høre. Olsenbanden, nu på mobiltelefon. Jeg har en plan. Vi skal bruge indisk mand med turvand, ballon, kormax, kniv og gaffel, amerikansk fodbold, posthorn, mellemstor hvid stjerne, fiskestang og fisk, stykke pizza, skide godt, Egon, lukket lås, bombe, eksplosion, mindsted, åben lås, pengesæk, bundt amerikanske dollar, tegn med tomme fingre opad, advarselsskilt, vagt, politibil, politibetjent, modkørende politibil, tegn med tomme fingre nedad, Egon røg i fængsel. Nå. Er det ikke fantastisk? Ja, jeg ved ikke rigtigt. Jeg vil hellere se filmen. Ja, okay. Ja, men det er jo en sød pige, altså, men det har ikke meget med Egon Olsen at gøre, altså, når hun rammer sig alt det op. Nej, der skal vi have at bevare the real thing. Så der findes ikke noget bedre end the real thing. Okay. Og det kan man altså læse meget mere om i den her Min tid i gule sokker. Tusind tak, fordi du kom. Tak, fordi du ville se mig. Altid.